Velkommen til nyhederne her på Danmarks CTV. Her er nogle af overskrifterne. Folkeskoleelever og erhvervsskole samarbejder om at skabe designermøbler. Så løser Proaktivs brugere en udfordring for raffineriet. Fredericia Musical Teater stråler. Ja, de er nemlig blevet godkendt som paragraf 5 teater. Hvad det betyder for teater, det vil du høre mere om lige om lidt. Velkommen til. Den 24. marts fik Masby Legepark en ny beboer. Vi har to alpaka-hopper, som hunderne hedder, ved de her alpakaer. Og alpaka-hopperne, dem fik vi her i legeparken for 2 år siden. Importerede dyr fra Sydamerika. Og havde sidste år besøg af en alpaka-hængst. Og der er der altså kommet det her skønne lille alpaka-føl ud af. For 14 dage siden, den 24. marts. Er den blevet navngivet, det lille føl? Nej, alpakaføllet er ikke navngivet endnu. Vi kender faktisk ikke kønnen på den endnu. Vi forventer, at der bliver afholdt en konkurrence på vores Facebook-gruppe, når vi har mulighed for at se, hvad køn den er. Hvor gammel kan sådan en blive? En alpaka, den bliver en 20-25 år. Eller kan blive 20-25 år. Er der planer om at få flere til? Altså, vi havde besøg af hængsten, og begge vores hopper, de kan jo potentielt være drægtige. Så vi håber på, at der kommer en til. Og ellers så må vi se, hvad fremtiden bringer, om der bliver mulighed for at få flere, tilført flere dyr til flokken. Hvornår finder vi ud af det? Det er et godt spørgsmål. Vi ved det faktisk ikke, men i løbet af den næste halvanden måned, eller så bliver det altså ikke i den her omgang, at der kommer et følge mere. Det her, det er et hjørnestykke. Elever fra RTY Fælles Skoleafdeling Bygaden og elever fra EUC Lillebælts smedeafdeling er gået sammen om et spændende designoplæg. Jamen, mine elever har egentlig instrueret dem i, hvordan de svejser og hvordan de sætter de forskellige ting sammen og bruger vinkler og de forskellige ting, man nu bruger til at lave et håndværk. Og det er gået vældig, vældig godt. I Fredericia Kommune der vil man jo gerne have, at skoleeleverne de arbejder med design og designprocesser. Og det der med at udvikle, idéudvikle. Og så har jeg en god ven, der er smed her på smedlinjen på EUC Lillebælt. Og vi satte os ned for et halvt år siden og sagde, hvis jeg har hjernerne, så har du værkstedet. Ej, det var nok ikke sådan, det foregik. Men vi burde lave noget sammen, fordi normalt når vi i folkeskolen eller i skolen laver designprocesser, så kan vi godt sidde og idéudvikle, og vi kan få en tegning til sidst, som en skitse over det, vi gerne vil lave. Og med de teknologier, vi har fået i dag, så kan vi måske også lave 3D-print. Men det kunne være fedt, hvis vi kunne lave noget, som egentlig blev realiseret fuldstændigt. Eleverne har taget den der instruktørrolle, som vi egentlig ikke havde tænkt på, at var der. Men de store elever er gode til at tage de unge elever med. Og få dem inddraget i processen og få dem fanget i håndværket. Og klassen blev rimelig hurtigt enige om, at de ville lave sådan et sofamiljø. Og så gik vi i gang med at snakke om altså designprocessen, om hvordan det skulle være. Og i stedet for det blev forskellige gruppers forskellige idéer, så blev det et fælles klasseprojekt, kan man sige. Og det er den model, vi har stående her, som er et sofamiljø. Bygget op omkring nogle moduler, som man kan flytte rundt på, så det bliver sådan et fleksibelt miljø. Det færdige produkt, det bliver jo så til sådan et, hyggesofa-agtigt, hvor man kan sidde mange i sammen. Og det går egentlig meget fint med processen. Det er i hvert fald færdigt før tid, så det er jo meget godt. Så først så laver vi den ene halvdel, og så i næste uge kommer der nogle flere elever, og så laver vi den anden halvdel. Og så bliver det forhåbentlig meget godt. De har i grupper af to smede og så 4 folkeskoleelever fået dem instrueret i, hvordan at man bygger sådan et projekt her, og hvad man skal være opmærksom på, og hvordan de gør de forskellige håndværk. Så. Ja, jeg synes, det går rigtig godt. Altså, også fordi tiden er til det. Andre gange er der ikke tid nok, og så bliver det sådan noget halvt japværk. Så her får de sammenhængen med. Fordi de er med fra start til slut. Det her, det er et hjørnestykke, og det er egentlig bare, det er meget simpelt. Det er nogle plader, der bliver bukket lidt, og så er det noget,
det er ikke noget specielt svært, fordi at, så er det lidt nemmere lige at lære dem, hvordan det er, man ligesom laver noget, så det ikke er alt for indviklet. Det har man altid. Venstre har længe ønsket at gøre Danmarksgade til en sivegade. Nu er der enighed om det i teknisk udvalg. Det er fuldstændig rigtigt. Vi havde udvalgsmøde i går i teknisk udvalg, og vi var sådan set enige om, at den her plan, den her midtbystrategi, som Granville har lavet, at den er rigtig god hen, langt hen ad vejen. De har dog bare ikke den her del med, som jeg synes er rigtig god, nemlig at Danmarksgade her bliver til en sivegade, eller det er i hvert fald det, at der er bred enighed om. Og det er vi jo rigtig glade for i Venstre. Vi har jo haft den fremme før, og vi er også glade for, at det er alle i udvalget, der synes, det var en god idé. Der er selvfølgelig flere ting i det her. Det er ikke noget, der sker fra i morgen af, den skal først i høring. Men der er en proces i gang, sammen med en masse andre ting fra den her fine midtbystrategiplan. Vi har også talt om at åbne Danmarksstræde her bag ved mig, så den bliver åbnet i begge retninger, dog kun med én udgang. Så de parkeringspladser, som er i Danmarksstræde, de også kan blive brugt. Socialdemokratiet Christian Bro havde også en god idé omkring det gamle Føtex. Ovenpå Føtex, der kan man jo parkere. Det kunne blive til gratispladser. Der er nogen, som faktisk aldrig bliver brugt. Om det er fordi, de ikke er opdaget, eller om det er fordi, at der er en rampe, man skal køre op af. Det er ikke at vide, men det må vi jo se. Men det er en god idé. Der er selvfølgelig også udfordringer med det her. Fordi det falder jo også sammen med den her plan, som vi har haft i flere år, som vi faktisk har fået tilskud til af Maskevikkel og Møllerfonden, at hele Voldfoden, at den skal laves om til en gåsti, altså hvor man kan gå dernede, så al parkering bliver fjernet derfra, og det er noget, som kommer til at gå ud over dem, som bor der. Det skal vi have fundet ud af. Vi skal have rodet båd på sådan nogle ting, sådan at det ikke bliver alt for besværligt at bo inde i byen. Det må det slet ikke være. Det skal faktisk være sådan, at vi godt kunne tænke os, at der kom flere ind til byen, netop og brugte byens gader, også om aftenen. Det her, det så kommer i gang, at der også kan parkeres hernede af. Det bliver selvfølgelig ikke en racerbane, det bliver sådan noget meget, meget lav trafikhastighed. Det kan være med nogle chikaner, netop for ikke, at vi får de her vilde kørsler ud af den her fine gade her. Og så bliver der sådan en båse, man kan køre ind til siden og gå ind og handle. Det kan være, at man skal have 6 flasker vin, jamen så er det nemmere at lige tage ud i bilen. Det kan være, at man skal ind med en computer, der skal repareres, så er det også nemmere at gå ud af bilen og gå ind med den. Det er sådan nogle ting, der kan åbne op for, når man har en gade som den her, som bliver til sivgade. Skråparkeringer, det kommer der også, ja. Ikke her, men blandt andet i Prinsessegade var et rigtig godt bud på skråparkeringer, netop for at få nogle flere bilister til at holde inde i byen, fordi vores handelsliv er afhængig af, at folk kommer ind til byen, og det er altså de færreste, der cykler. Og hvis man efterhånden er ved at være oppe i årene, så er det ikke sikkert, at man kan cykle mere. Så der kører man ind til byen. Så vi skal have den her mobilitet for dem, der ikke har mulighed for at cykle, der ikke kan cykle eller bor mange, mange kilometer væk. Så skal det være sådan, at man kan komme hertil. Jeg glæder mig over, at vi nu kommer ind af Danmarksport her foran mig, og så kigger ned ad gaden her, og så har jeg hele udsynet ned til Østerstrand hernede. Det er jo skønt, i stedet for det her med, at man kører udenom og op til volden og bliver ført udenom byen. Det bliver en rigtig god ting, jeg er sikker på. Og som sagt er jeg rigtig glad for, at der er enighed i udvalget omkring det her. Fredericia Musical Teater er blevet godkendt som et paragraf 5 teater, og det skaber stor glæde. Det, som vi har arbejdet målrettet på siden genrejsningen af teateret, netop at komme tilbage og få den anerkendelse som et paragraf 5 teater, altså at man er på finansloven som en anerkendt musical scene. Det har man jo arbejdet på siden genrejsningen. I første omgang så fik man en dispensation efter konkursen af det tidligere teater. Og man skulle levere på mange parametre.
det er nu ikke min fortjeneste, det er alle de gode folk nede på teaters fortjeneste, for det der faktisk er sket nu, det er, at de har fået anerkendelsen, det er ikke længere en dispensation, nu er man tilbage på paragraf 5 som fast. Jamen altså, det er jo en kæmpe anerkendelse, først og fremmest fra staten, og det er jo en opbakning af det arbejde, vi har lavet i forvejen. Så er det jo en anerkendelse af Fredericia som by, at vi har det her rige kulturliv med speciale inden for musical. Og for os på teateret er det jo klart, at det giver en ro og ligesom et fundament, hvorpå vi kan blive ved med at producere og udvikle og drive musical sammen. Tag til mark, eng og strand. Sådan et havbad kan kurere meget. Tak, jeg tager badekar. Åbn nu det tunge. Vi har været til eksamen i 3,5 år. Så hvis I taler på teateret, ikke? Og den har vi så bestået nu, den eksamen, ved de her støttekroner fra staten. Hvordan har det været? Altså, jeg tror egentlig, det der gennemsyrer mest, det er, at det har været spændende. Det har været udfordrende, men vi har jo hele tiden haft troen på, at vi havde gang i den rigtige retning, og det er jo sådan set også det, vi er blevet bekræftet i. Da vi gik ind og genrejste teateret, der kom vi jo ind med de samme midler, som vi landede over det før. Staten gjorde det samme, men de sagde også, at det var en forudsætning, at Fredericia Kommune også gik med på samme niveau. Og det er jo det, der sådan set fortsætter nu. Så det gør vi, og vi bruger mange penge på det, men det er også helt bevidst. Det er byens kulturelle fyrtårn. Vi har haft en god mavefornemmelse. Jeg synes jo, vi har spillet rigtig meget spændende repertoire, sådan meget forskelligartet. Den tilbagemelding, vi har fået fra publikum generelt, har jo været, at folk er glade for at komme i teateret. Vi har set en stigende vækst, faktisk fra sæson til sæson. Der er flere og flere, der kommer ind i vores dejlige teater og ønsker at opleve musical. Og så mener vi jo selv, at vi producerer musical på internationalt topniveau. Altså vi står simpelthen på mål for vores kvalitet hele vejen rundt. Det vil vi også være meget tydelige på, da vi genrejste teateret. Det var, I kommer ikke her til os med efterregninger. Det har vi prøvet tidligere. Det er de ikke kommet med en eneste gang. Det er fordi, vi har en dygtig ledelse og en dygtig bestyrelse dernede, der sætter tæring efter næring, sætter budgetter op, og ikke bruger penge, de ikke har udsigt til at tjene ind igen. De kører det så professionelt og så flot dernede. Ja, vi monitorerer, og vi holder ligesom orden i penalhuset hen ad vejen, og simpelthen prøver på at have en god økonomistyring på det hele. Det er jo min kollega Ole Justesen, der sidder med den del i samarbejde med mig. Og det vigtige er jo simpelthen, at vi hele tiden har føling med, hvor vi, om det er det rigtige repertoire, vi vælger, og at vi lægger realistiske budgetter over inden for de publikumstal, vi har. Igen, som jeg sagde før, vi kan se, at vi har en vækst, vi har en tilvækst af publikum, og vi har også en tilvækst af hvor langt publikum sådan har lyst til at køre til teateret, og det er jo rigtig positivt. Så jeg tror, det vi kigger ind i de næste par år, det er faktisk, at vi vil se en endnu større opblomstring, end vi allerede er i gang med. De har skabt fantastiske forestillinger allerede nu, og deres program fremadrettet med Wicked lige om lidt, de er fuldt ud tilbage på det niveau, der var forventet af dem. Det skal absolut fejres. Altså, vi bliver nødt til, at det her det er jo virkelig en milepæl for teatret, og i øvrigt også for danske musical som helhed. Igen, det er en blåstempling med en permanent plads, at musical som genre virkelig er noget, som staten også har lyst til at satse på, ligesom Fredericia by og kommune også gør. Fuglsang Centeret i Fredericia arrangerer mange arrangementer i løbet af året. Og så danner centret blandt andet ramme for Dansk Blindesamfunds kursustilbud. Og her oplever man desværre en stor mangel på frivillige ledsagere. Det er blandt andet til at give en arm på en vandretur, og det kan være til at tage med på aktiv familieferie, som vi hver eneste år har i uge 30.
og hvor der kommer familier her, som har brug for, at far eller mor, som ikke kan se, lige får en arm at holde i, når man er afsted på tur, som for eksempel, hvis man tog i Tivoli Friheden. Derfor inviterer man nu borgere indenfor til åben hus. Vi har annonceret en åben hus dag den 17. april fra kl. 15 til kl. 18, hvor vi rigtig gerne vil have en masse interesserede til at komme og besøge os. Stor fejring hos Kraftbiler i anledning af deres 38 års fødselsdag. Vi fylder 38 år i Kraftbiler, og vi har eksisteret siden 86, og vores værksted det fylder 10 år, så det er en stor dag for os det her. Så det skal jo fejres med en ordentlig fest. Og det skal det være. Hvad kan man opleve, når man kommer forbi? Man kan opleve, at man kan gøre en god bilhandel, man kan få pølser, kage, hoppeborg, alle de her ting. Vi har hyret midt om natten til at komke og spille, fordi det er jo Vejles, eller Fredericias store band. Ja. Og dem, der kommer forbi, de kan få en pølse, og de kan få måske et godt tilbud på en bil. Det kan de også, ja. Så den her weekend, hvor vi holder det her, der giver vi så et wellnessophold med til en værdi af 2.500 kroner til Vejle Fjord Hotel, så det er stort. Hvor mange regner man med, der kommer forbi? Vi håber på, at vi har 1.000 mennesker igennem her. Vi har bestilt 1.600 pølser, og vi har bestilt 2 paller med fustager, så vi garanterer, at vi løber ikke tør for øl og pølser. Jeg skal vurdere, at jeg har nogle gode medarbejdere, jeg har nogle dygtige medarbejdere. Det er jeg og mig, som driver den her forretning. Hele vores DNA er jo, at folk skal være glade for at arbejde for Kraftbiler. Og det er også det, vores medarbejdere har i rigtig mange år. Og det er jo det er alt for mega for os, at de trives og har det godt. Og I jo nomineret sidste år. Hvordan var det? Jamen, vi vandt jo prisen som årets værksted i Danmark. Altså, vi snakker hele Danmark, og det er blandt mere end 10.000 værksteder. Jeg kan kun sige, at jeg er pavestolt, og det rækker jo langt over de evner, vi egentlig synes, vi har normalt. Men vi må gøre noget rigtigt. Ja, men vi er sgu mere en bilforretning. Vi er også lidt en klub, og det er jo, hvis man kigger her i baggrunden, der står stakket til med mennesker. Og der er mennesker inde i butikken, og der er mennesker rundt og kigger på biler. Der sidder mennesker inde på alle 3 salgskontorer lige nu. Og det er jo egentlig det, der er fedt. Altså, køb en bil i dag, det er jo ikke kompliceret, det var bare at gå på nettet. Man køber en bil et ordentligt sted og have en relation til den bilforretning, måske også få en serviceret der og sådan noget. Det er jo det, som vi kan, og det er det, vi effektuerer, og det er også det, vi gerne vil i fremtiden, fordi der er en personlig relation, ligesom man har haft i sin bank tidligere og sådan noget. Det er sgu vigtigt, man kender en sælger, man kommer ind til, og det gør man her hos Kraftbiler, fordi vores medarbejdere, de er her. Hvad er der ellers at sige? Der er pølser, øl og god musik, ja. Så folk skal bare komme. De skal bare komme, og de skal komme i morgen, og vi er klar, og vi glæder os. Og i morgen er der også musik, der kommer noget Coldplay, et eller andet, så det skal nok blive rigtig godt. Altså, arrangementet slutter her kl. 17, og så har vi egentlig valgt at lave noget med vores medarbejdere, hvor vi lige sidder og hygger, og de er alle sammen trukket ekstra læs, så vi vil egentlig bare gerne lige sidde og snakke og hygge her bagefter det her. Så, vi skal også hjem og sove i aften. Vi var til byens bedste i Fredericia i går, hvor vi var nomineret som byens bedste service. Så det slutter også lidt sent i nat, så vi er sgu også lidt brugt. Stod vi og manglede sådan nogen her, og hvor kunne man få sådan nogen henne? Og så var der nogen, der tænkte, hov, det kan man herovre ved vores næsten nabo over i Proaktiv. Hvordan får man lige produceret 1.000 styk stålvejer til en helt speciel sikkerhedsmæssig funktion på et stort komplekst anlæg som Crossbridge Energy Raffineriet i Fredericia? Tja, man spørger dig bare en af de nærmeste naboer. Vi har indført et nyt sikkerhedssystem, en ny sikkerhedsprocedure ude ved os, noget vi kalder lockbox. Og til det, hvor man egentlig låser ting af ud i et anlæg som vores, det kan for eksempel være haner eller ventiler, så bruger man nogle hængelåse og nogle forskellige låse. Men til det, så skal man bruge en wire, som man lige kan spænde ind og sætte fast i låsen. Og så sætte enden her ind i og gribe fat. Så man ikke ved utilsigtet kan komme til at åbne for en ventil eller en hane med noget indhold, som dybest set skal være under kontrol hele tiden. Det er et ekstra procedure, vi har indført. Det er for at være helt sikker på, at vi har styr på al vores sikkerhed derude. Men vi manglede de her wire,
Og det er ikke bare nogen, man lige kan finde på en hylde i et eller andet byggemarked eller noget. Dem skal man have produceret, og så måtte vi ud og se, hvor har vi muligheder for at få produceret det henne. Jamen, det er en Warner Crossbridge, der kom og spurgte, om vi kunne hjælpe dem med at lave de her vejere. Og det var en super opgave for os. Vi har lavet noget lignende før, og så det kunne vi jo sagtens se os ud af. Så det var et samarbejde, vi rigtig gerne ville gå ind i. Jeg tror nok, det var nogle kreativt tænkende folk over ved os, som kom i tanke om, hov, herovre på Entreprenørvej, nogle få ejendomsmæglere stenkast fra selve raffinaderiet. Der er der jo rent faktisk nogen, som eventuelt kunne producere sådan noget for os. Og det har jo vist sig at være helt rigtigt, fordi de vejer, vi nu har fået, jeg kan forstå, det er 700, vi har fået i første omgang. Jamen, de er super gode, god kvalitet, og de er altså allerede i brug og hænger rigtig mange steder ude i vores anlæg nu, hvor de hjælper os med at være en ekstra sikkerhed. Det er dejligt, at vi kan støtte det lokale. Det vil vi rigtig gerne, og med små opgaver, og vi kan løse for dem, når det er sådan en speciel opgave som det her. Og brugerne på ProAktiv, de er særlig stolte af opgaven. Det er også meget glad for os, at vi kan komme sådan til at hjælpe, og vi egentlig godt kan høre, at vi faktisk egentlig kommer sådan til at hjælpe folk. Ja. Altså, i stedet for bare en til at lære noget, som man ikke rigtig får at vide noget om egentlig, om egentlig kommer sådan til at hjælpe folk. Men det faktisk egentlig gør. Ja. Men altså, det, I laver her, det bliver brugt, og vi har brugt det nu i nogle uger, og vi har rigtig god erfaring med det. Varmvandsbassinet i Fredericia Idrætscenter har været lukket i en længere periode, da en tiltrængt fornyelse var nødvendig. Men nu er man nået så langt, at der er kommet vand i bassinet. Så nu kan vi snart åbne op for dem herinde. Vandet er ved at blive varmet op til de 35 grader igen, så vi kan få alle vores babysvømmer tilbage, vores sårbare grupper, gigtpatienter, folk, der har genoptræning, som har higet efter at komme ud i vores varmvandsbassin igen. Så dem glæder vi os til, at vi snart kan byde velkommen herinde igen. Det er foreninger. Gigtforeningen, så medlemmer, der kommer her? Ja, der er både, vi har nogle lokale aftenskoler og svømmeklubber, som booker noget vand til noget babysvømning, og gigtforeningen kommer også, som ikke har været her i lang tid, som savner det. Dem kan vi snart byde velkommen tilbage. De udsatte grupper, der kommer her også og benytter bassinet, hvem er det? Jamen det er, vi har haft nogen fra en skrillingeskole, hvor de har nogle børn med nogle fysiske skavanker, som også booker vandet. Vi har også nogle borgere, som kommer i offentlig åbningstid, som også laver genoptræning, som har lider muskelsmerter og gigtsmerter, som venter på at komme tilbage. Fordi det giver så meget livskvalitet for dem at være i det varme vand, i stedet for det kølige vand ude i svømmehallen. Så det letter deres liv i hvert fald, når de kommer ud i det varme vand og træne og bare være i. Og så har vi selvfølgelig også fået opgraderet vores omklædningsrum, hvor vi før havde to omklædningsrum, har vi nu tre, hvor der stadigvæk kører lift ud fra de to af dem. Og så er det fået hver sit vaskerum og toilet, så man har tre separate i stedet for nogen, der hang sammen før. Trappen hernede har vi fået lavet mindre, så det giver mere plads nede i vandet. Og den har fået en ny gelænder på, så man ikke skal læne sig frem og ved at falde ned i vandet, når man skal ned i vandet, så man kan få tage fat i gelænderet allerede op fra jorden af. Så en masse gode ting, der er sket herinde, og vi glæder os til at se alle sammen igen. Bridgewalking Lillebælt bød onsdag velkommen til en nyhed. Det nye velkomstcenter, det var nemlig klar til indvielse. Det gamle velkomstcenter, det kunne ikke længere hamle op med den store tilstrømning og popularitet, og så må man jo udvide, og det har I gjort. Og det nye velkomstcenter, der kan både medarbejdere og besøgende se frem til rigtig gode faciliteter, både før og efter man har været en tur op på broen. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ind og se det med egne øjne. Åbningen af det nye velkomstcenter i dag, det er en vidnesbyrd på den stærke samarbejde, vi har på tværs af vores kommuner, Middelfart og Fredericia. Det nye velkomstcenter er mere end blot en bygning. Det er et symbol på vores fælles ambitioner og drømme for Bridgewalking Lillebælt. Det repræsenterer et løfte for fortsat vækst og samarbejde og udvikling på tværs af bæltet. Så lad os sammen fejre åbningen af dette nye, unikke, smukke velkomstcenter. Må det byde velkommen til nye eventyr, nye opdagelser,
nye historier om vores skønne område, som vi kan få fortalt rigtig mange år fremadrettet. Tak for opmærksomheden. Susanne Ejlersen, hvorfor er det vigtigt for Fredericia Kommune, at vi har Bridge Walking? Jamen, det er vigtigt for hele vores område, men også for Fredericia, fordi det er sådan et fyrtårn. Det er jo ikke mange steder i verden i det hele taget, at man kan gå på en bro. Så bare det i sig selv, billedet af den gamle Lillebæltsbro, så ved man jo, hvor man er hen i landet. Så det er utrolig vigtigt for turisme at have sådan et fyrtårn, som vi kan byde ind med, når at, vi skal have folk også fra udlandet til at komme, og så lige nøjagtigt lande i Fredericia. Det er jo en af de ting, som vi faktisk gør opmærksom på i reklamer. Tror du, det hjælper med at tiltrække turister? Jamen, vi skal altid reklamere. Nok især på de sociale medier, men det er klart, at vi skal reklamere for vores by. Fordi ellers så kan folk jo køre forbi. Hvor skal man ellers vide fra, hvis man bor i Nordtyskland eller i Holland eller alt muligt andet, man lige skal placere sig i Fredericia. Så markedsføring, det er det, alle byer gør, og derfor skal vi selvfølgelig også gøre det i Fredericia. Og den her ikoniske bro, vi har her, den er jo helt unik til at markedsføre os på. Søndag den 7. april gjorde nogle borgere i Fredericia Kommune brug af det gode vejr og indsamlede penge til kræftens bekæmpelse. Søndag den 7. april, det er jo en særlig dag. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvorfor er det så vigtigt at være en del af det her med at samle ind til den her forbandede sygdom? Jamen det er det jo, fordi vi bruger pengene til forskning. Det gør kræftens bekæmpelse, og det er jo en vigtig ting, hvor meget vi egentlig får udrettet med, at vi sender pengene videre til kræftens bekæmpelse. Så sygdommen, der er mange flere muligheder for at få folk til at komme helt igennem sådan et sygdomsforløb. Hvordan er opbakningen for fredericianerne sådan en skønt søndag, hvor solen den er kommet lidt frem? Ja, men den er fin. Vi kunne godt bruge lidt flere indsamlere, men vi har da 38 tilmeldte. Og dem, der kommer tilbage, har været på deres rute. Hvad er det for nogle tilbagemeldinger, de kommer og fortæller? Man kunne godt ønske, at dem, der ikke vil støtte, de lige kommer ud og siger, ingen interesse. Men ellers, dem, der støtter sådan noget, det er meget positivt. Og hvad er håbet for at samle nogle 100.000 ind, bare alene i Fredericia by? Ja, det håber vi på. Vi plejer at være over et par 100.000, så det håber vi på igen i år. Jamen, jeg har været ude i det gode vejr og samle ind til kræftens bekæmpelse. Det har jeg, fordi at jeg synes, jeg vil være med til at give et bidrag til samfundet og til at få bugt med den her lortesygdom, som det jo er. Altså, jeg tænker, at jeg har både nogen i den nærstående familie, som har haft sygdommen ind på livet, og det har min veninde også. Så jeg tænker helt bestemt, at der er der i hvert fald noget, vi har hjulpet med der. Så du føler helt bestemt, at du har gjort en god indsats på denne skønne søndag? Det synes jeg i hvert fald, at vi har gjort en forskel. Hvor mange har været ude og samle ind i Fredericia? Altså, hvor mange frivillige har deltaget? Kan man sætte nogle ord på det? Ja, vi ved, hvor mange ruter vi har. Vi har ca. 150 ruter, men vi ved også, at mange af ruterne er 2 og 3 på. Så vi ryger nok over et par hundrede, 250 måske. Hvordan er det gået i Fredericia? Jo, det er faktisk gået rigtig fint. Så vidt jeg kan se, så er det bedste resultat, vi har opnået nogensinde. Vi har indsamlet ca. 310.000 kroner, og det er både i sedler og mønter og på MobilePay. Så fredericianerne har bakket godt op? Ja, det må jeg sige, og jeg vil gerne sende en stor tak til alle, der har doneret et lille samt et større beløb. Vi tager imod alt.